Så nu, så rykker vi. Kom så! Og så starter festen! Så starter festen! Så starter festen! Hvad laver I? Hvad laver I, mand? Hvor er pressen, mand? Jeg fyrer med hovedet, mand! Sindssyg, mand! Fuck, laver du, mand? Jeg tror, vi er sådan, vi pressekort! Stop, vi er sådan, vi pressekort, mand! Hvor kæft, mand! Film ham der. Brække mine fingre, mand. Det er så sygt. Nej, brække mine fingre, mand. Jeg har fuld video. Det er så sygt, det der, mand. Nej, men prøv, jeg har fuld video. Bum så, mand. Fuck laver I, mand. Så kom, kom. Vi skal bare smadres, mand! Kan du ordne det der, så den sender live? Ja. Den sender stadig. Nej. Jo. Bare film den. Ja, som sagt, så går politiet helt amok. Også på pressen. Jeg har brækket mine fingre. Det er så sygt, det der. Det er så sygt. Prøv at se! Vi er presset, mand! Hvad laver I, mand? Vi står med pressekort, mand! Vi står med pressekort! Og politiet, de står på alle pressefolk. Alle pressefolk står, de står på. Det er så sygt! Det er så sygt, prøv at se det her. Det er så sygt, det der. Hvor kæft, hvor er det sygt, mand! Hvad fuck laver I, mand? Hvad er der sindssygt, mand? Jeg er presset! For helvede, kan du se min pressekort? Vi er kraftedet med pressefolk! Hvad fanden laver I? Vi er pressefolk! Vi er presset! Hvad fanden I ikke, mand? Kig her! Presse! Presse! Det er så sygt! Se her mine fingre, mand! De har brækket mine fingre! Hold kæft, mand! Glæd jer, mand! Hvad laver du? Ja, han skal lige vise sig! Hold kæft, mand! Er du sindssygt, stå og slås mod pressen, mand! Hvad laver du? Sindssygt, mand! Hvad er det, hvad er det, laver? Er det helt sygt, på? Sindssygt, mand! Hvad fuck? Er du sindssygt, mand? Vi presser folk, mand! Her skulle der se forskel! Det er jeres land, mand! Føj for satan, mand! Vi er fucking pressen, mand! Ja! Kraftedet med sygt, det der, mand! Hold kæft, mand! I ikke skammer jer, mand! Vi er pressen, for satan, mand! Vi er ikke demonstranter! Prøv at se, hvad jeg lå rundt med! Kan I se, hvad? Kan I se forskel på folk? Føj for satan, mand! Fuck, mand!